Wow! Så du det hop? Okay, så her er mit problem. Jeg er rigtig god til at lave de her hop på heelys, men jeg kan aldrig finde ud af, hvor langt jeg hopper, så jeg kan ikke lære mig over for mine venner. Men i dag der skal vi finde ud af, hvordan man beviser Pythagoras teorem, så vi kan finde ud af at beregne hypotenusen, den her retvinklede trekant. For så kan jeg nemlig finde ud af, hvor langt jeg hopper, og jeg er rimelig sikker på, at det er et sted mellem 3 og 4 meter. Okay, er I klar til at bevise Pythagoras teorem? Så lad os komme i gang. Hej, i dag vil jeg dele en lille hemmelighed med jer. Jeg vil nemlig snakke om, hvordan man beviser Pythagoras sætning kun ved hjælp af visuelle midler. Og normalt, når jeg har set den her ligning, så har jeg måske været sådan, hvor kommer den fra? Og jeg kunne rigtig godt tænke mig at bevise den om, men det er bare alle de tal forvirrer mig helt vildt meget. Og i dag, der gør vi det udelukkende ved hjælp af visuelle hjælpemidler. Så hvis I ser mig på noget tidspunkt hive nogle grimme formler op og sådan noget, så har jeg min tilladelse til at gå hen og slå mig i siden. Det har jeg. Okay, så vi starter simpelthen med at sige, okay, det her det er det, vi ønsker at bevise. Vi ønsker at bevise, at C i anden er lige A i anden plus B i anden. Og det betyder, at når vi kigger på vores trekant, så betyder det, at den her side, som er hypotenusen, som er den længste side i en retvinklet trekant, det vil sige, at den her vinkel er 90 grader, den side kvadreret er det samme som den her side kvadreret plus den her side kvadreret. Og det er jo rigtig rart, når man regner retvinklede trekanter, fordi så kan man finde hypotenusen, eller man kan finde en af de andre sider, når man kender den her formel. Men i dag der ønsker jeg at bevise, hvorfor den her formel er sand, så I kan se foran jer, hvorfor kan jeg bruge den her formel. Og det er jo selvfølgelig også en af de ting, I kan komme op til i mundtlig eksamen, så kør godt efter mig. Nu begynder vi. Er I klar? Okay, vi begynder nu. Så det vi starter med at gøre, vi tager simpelthen vores retvinklede trekant her, og så hvis I forestiller jer, at vi drejer den lige rundt, så hvis der er en, der lige står og skubber til den her, så den falder ned, og så lægger vi den ind her. Så her har vi vores retvinklede trekant, så vi har stadig vores retvinklede her, så har vi vores sidelængde C her, vi har vores B her, og vi har vores A her. Og nu vender jeg den simpelthen op og sætter den op på højkant igen, så den kommer til at stå her. Og jeg håber, det her billede kommer til at... Jeg er ikke rigtig den store tegnemester, men jeg er sikker på, at I kan gøre det meget bedre derhjemme. Men nu må jeg lige bære over mine tegneegenskaber her. Igen har vi vores retvinklede trekant her. Vi har vores sidelængde C her. Vi har vores A her. Og vi har vores B her. Okay, det vi gør nu, er at vi tager den her, og så lægger vi den op her. Så nu får vi den lagt op her. Sådan der. Der ligger, og vi har vores sidelængde B her, C her, retvinklet, og A her. Ja, nogle gange bliver mine bogstaver lidt grimme, men det håber jeg, det bliver over med mig. Og så lægger vi simpelthen, nu roterer vi den igen, så nu lægger vi den ind her. Det var ikke rigtig godt. Sådan der. Så nu har vi vores 4 trekanter lagt ind her. Og nu ønsker vi at finde ud af, hvad er, lad mig lige skrive det her C, det her A, og det her er B, og her har vi vores retvinklede her. Sådan der, kapow. Nu har vi et visuelt billede af, hvad det er, der sker. Og nu ønsker vi at bestemme, jamen hvad er arealet af den firkant, der ligger herinde. Så hvad er arealet af den firkant her? Okay, men arealet af en firkant, det kender vi i hvert fald, fordi det er bare at sige den ene sidelængde gange den anden sidelængde. Så hvad er sidelængden i den her firkant? Jamen den er jo bare C. Så det vil sige, at vi siger arealet af den her, lad mig skrive det her. Arealet er lige med C gange C, som også er C i anden. Så det er en måde at skrive arealet af den her firkant op på. Men vi kan jo også sige, vi kan tage den store firkant her, og sige, hvad er arealet af den, og så trække alle de her trekanter fra, fordi så ender vi jo op med arealet for den samme firkant. Så hvis vi nu gør det, så det her, det er også lige med, lad mig skrive det her, arealet er også lige med, jamen hvad er arealet af den store firkant? Jamen det er jo bare den her sidelængde gange den her sidelængde. Den her sidelængde, den er jo bare B plus A, eller A plus B, og den her sidelængde er også bare A plus B. Så det vil sige A plus B gange med A plus
B. Men nu har vi jo arealet af den store firkant, så nu ønsker vi at trække arealet af de 4 små trekanter fra her. Så hvad er arealet af en lille trekant her? Jamen arealet af en trekant, kan jeg lige skrive det over her, arealet af en trekant, det er simpelthen bare lige med en halv højden på trekanten gange grundlinjen. Så det vil være en halv gange, nu bliver det lidt for småt til, I kan se det var her. Må jeg lige komme lidt tættere på, hvis I kan rykke. Brian, can you put? No, that's fine, that's fine. I'm just messing with you. Brian is my loyal assistant, and he's looking really, really pleased right now. Woohoo! Okay, så vi siger en halv højde gange grundlinjen. Så højden er A, og grundlinjen er B. Og dem her har vi jo 4 af. Så for at gå tilbage, så har vi arealet af den store firkant, og nu vil vi gerne trække arealet af de 4 trekanter fra. Så det her er arealet af den store, og nu trækker jeg minus 4, fordi vi har 4, 1, 2, 3, 4 trekanter. Og hvad er arealet af en af trekanterne? Jamen det er jo det, vi har stående lige her. Så hvis jeg skriver en halv gange A gange B, så har jeg arealet her. Og lad os prøve at gange det ud og se, hvad vi får her. Så hvis vi starter med den her, vi siger 4 gange en halv. Hvad er 4 gange en halv? Eller det halve er 4. Det vil være 2. Så hvis vi skriver videre her, arealet er lige med, og den her beholder vi lige for nu, så jeg skriver A plus B gange med A plus B minus, men 4 gange en halv, det er bare 2, så det her det bliver minus 2 gange A gange B. 2 gange A gange med B. Og nu ønsker vi at gange de her ud. Nu jeg tror lige, jeg hopper herover, fordi jeg får lidt pladsmangel her. Så arealet A gange B, A plus B gange A plus B gange med A plus B. Hvordan ganger vi de her 2 parenteser ud? Jamen det har jeg jo sikkert set før. Det er jo bare at sige den første her ganget på den her, plus den første gange på den anden, plus den anden her gange på den første, og den anden gange på den anden. Så det, du skal sådan bare huske at gange alle ledene sammen. Så hvis vi starter her, så siger vi A gange A, det er A i anden. Hvad er A gange B? Det er A gange B. Hvad er B gange A? Det er også A gange B. Og hvad er B gange B? Det er B i anden. Så det her, det er simpelthen arealet af den store firkant. Så hvis vi siger arealet af den store firkant minus arealet af de 4 små trekanter, så kan I se, at jeg kan lige skrive det her, jeg kan lige trykke det lidt op her. Jeg kan lige skrive det her lidt pænere, fordi vi har A gange B plus A gange B, og det er jo bare 2A gange B. Så det her, det er det samme som A i anden plus 2 gange A gange B plus B i anden. Og 2AB, det er jo det, vi skal trække fra de 4 trekanter. Så det vil faktisk sige, de her 2AB, de forsvinder herfra, så arealet af den store firkant minus arealet af de 4 små trekanter, det vil simpelthen bare være A i anden plus 2AB plus B i anden minus 2AB. Og nu løber jeg lidt ud af plads, så hvis I lige vil have mig undskyldt her, så prøver vi lige at sætte det her på en underholdende måde, så vi får lidt plads til at skrive de sidste ting på. Okay, sådan der. Det jeg vil sige, det var arealet, som vi lige har fundet frem til, det er simpelthen lige med A i anden plus B i anden plus 2 gange A gange B minus 2 gange A gange B. Og de her 2 plus 2AB minus 2AB, det er jo bare 0. Så dem kan vi faktisk fjerne. Og så har vi stående tilbage arealet af den her firkant, det er også lige med A plus B anden. Og vi har jo allerede vist på den nemme måde arealet af den her, det er bare den her sidelængde gange den her sidelængde. Og det er C i anden. Så nu har vi faktisk vist, at vi kan skrive arealet af den her firkant på 2 måder, nemlig areal er lige med C i anden, men det er også lige med A i anden plus B i anden. Og så er vi faktisk færdige. Nu har vi bevist kun ved hjælp af brug af trekanter og firkanter, formen for arealer af trekanter og firkanter,
at vi kan skrive vores Pythagoras-formel sådan her. Så nu har I set, hvor formlen kommer fra, og jeg håber, det gav jer lidt bedre forståelse af, hvordan man kan bevise den til en eksamen. Så vi ses næste gang.